Hey folks. Jeg tror faktisk, det her er første gang, jeg nogensinde har lagt en video op af mig på min hjemmeside, men nogen har set mig på video før på en YouTube-channel, som jeg havde sammen med nogle andre. Det er meningen, det her skal være en review af min nye palette, som jeg har købt af Butterfly. Men før jeg begynder på det, så skal jeg lige have sagt en hel masse om en vis person, som jeg sidder og skriver på MSN lige nu. Hun kræver en hel del af mig, så jeg må hellere komme i gang med det. Et shout-out til Maja fra allesage.dk. Bare fordi hun er så elskelig og genial. Og har hun skrevet mere? Nej, og at vi skal simpelthen sørge for, at video bliver en hit, og derfor skal jeg snakke om hende. Hej Maja. Som I kan se, så kan Maja godt lide mig. Men jeg kan også godt lide Maja, så det virker jo helt fint. Musikken i baggrunden er Katy Perry, men den er remixet, så det var lidt, der sendte den til mig. Eller ender den her film handler om alt andet end den der review. Nå kan jeg komme i gang. Nu er der helt mega ro på min seng, så tager jeg det. Eller så skal jeg tage jer det. Jeg er sådan set selv om. Jeg er glad. Den kommer med sådan en fin ting her, men det er så sjovt nok den, som Butterfly har puttet den i. Pakket ind i boblepapir, så den er ret godt pakket ind, og så kommer der sådan en fin æske med papir omkring, og boblepapir rundt om selve tingen. Og den her, den er absolut umulig at åbne. Den er ikke umulig at åbne, jeg er bare for dum til det. Ja, det er paletten indeni. Der er sådan en fin spejl. Og så er der 2 dobbeltside tingester, svampe. Og farvene. Som I kan se, så er der 2, der er ret små. Den der. Og den der. Og så er der nogle, som er sådan lidt knuste. Men det er ikke ret meget. Og hvorfor snakker jeg så retarderet lige nu? Finklette. For det første så vil jeg godt sige, at alle dem, som har overvejet at købe den, eller bestilt den, whatever, gør det. Bare gør det, okay? Det er simpelthen helt fantastisk. Altså, jeg kan slet ikke beskrive, hvor god den er. Og den her video kommer slet ikke til at gøre den justice. Hvad fanden hedder det på dansk? Det ved jeg ikke, det har jeg glemt. Farverne, de er simpelthen så farverige, det er helt sygt. Altså, man kan ikke engang se det ordentligt her. De er mega pigmenterede. Helt klart mere, end jeg havde forventet overhovedet af den her palette. Ja, de er ikke ret store, de der ting, som farverne er i, men der er mere nok, og især fordi nogle af farverne, det ligner meget hinanden, så man løber ikke tør så nemt. Og der skal ikke ret meget farve til, tror jeg. Jeg har ikke prøvet at lave noget makeup med den endnu, men ja. Og Maja bliver ved med at skrive til mig, at jeg skal snakke om hende, og jeg må bare ikke snakke om andet end Maja. Så Maja, ja, you're awesome. I love you, and you love me. Så mange gange, hvis du siger, at du hader mig, så ved vi altså, om du elsker mig. Jeg kalder den her film for Maja, for jeg snakker stort set ikke om andet end Maja, fordi hun tvinger mig til at snakke om hende. Nu tror jeg virkelig, jeg ikke kan sige andet, at Maja, hun er awesome. Og min nye palette er awesome. Jeg tror, jeg skriver lidt mere om den, end jeg har snakket om den. Okay. Maja, you're awesome. Jeg tror, Maja er tilfreds nok med, hvor meget jeg har snakket om Maja nu. Jeg tror ikke, jeg behøver at snakke om Maja mere. Hvor mange gange kan jeg sige Maja i løbet af en video? Er der nogen, der kan gætte sig til, at jeg keder mig helt vildt, og ikke har ret meget andet at lave, end at sidde og snakke til kamera? Og Maja. Okay, jeg tror, at min video-ting, Maja-film, er færdig. Bye!